Hej, jeg hedder Thomas Højgaard, og jeg er lektor ved DPU på Aarhus Universitet. Jeg har sammen med lærere og fagkonsulenter fra økonomifagene i Handelsgymnasiet arbejdet med en læreplan, som har faglige kompetencemål stående som noget meget centralt. Og nu har vi så også sammen fortsat samarbejdet og laver nu 4 videoer, hvor vi prøver at fortælle om, hvad det egentlig er, der er ideen med sådan noget kompetenceorienteret økonomiundervisning. De 4 videoer de handler om 4 forskellige temaer. Først er der en video, som er den, vi er i gang med her, som handler om, hvorfor skal man overhovedet arbejde med faglige kompetencemål. Så kommer der en video, hvor vi prøver at gå ind og fortælle lidt mere om, hvad selve kompetencebegrebet egentlig rummer. Så tager vi et skridt ned og bliver tættere på, hvordan man kan arbejde med kompetencerne som lærer i første omgang i forbindelse med sin årsplanlægning. Og så den sidste af de 4 videoer, den handler om nogle eksempler på, hvordan man helt konkret i undervisningen kan gribe fat i kompetencemålene og gøre dem levende over for eleverne. Men hvis vi starter med den første fortælling, hvorfor faglige kompetencemål, så er der især en væsentlig grund til, at man har kastet sig ud i at beskrive dem. Og det er det, der er nogle blevet betegnet som pensumitis. Itis betyder betændelse i, og så pensumitis betyder sådan direkte oversat, at der er betændelse i pensum. Man skal ikke forstå det helt så bogstaveligt. Det skal forstås som, at der er betændelse i den måde, vi bruger pensum. Og i sammenhængen her, der kan vi bare snakke om, at pensum det er, at man laver en liste, som rummer nogle emner og begreber og metoder og teorier, som man ligesom siger, at det skal man omkring i sin undervisning. Det er der i sig selv ikke noget galt med. Det, der kan være problemet, er, hvis man kommer til at bruge det forhold, at man har et pensum, som omdrejningspunktet, når man tænker sin undervisning. Som pensumitis handler altså om, at man kommer til at forveksle faglighed med bare det at beherske et pensum, og siger, at der er ikke andet på færre i faglighed. Og så som en videre konsekvens af det, at man så kommer til at lave undervisning inden for det fag, til at handle om, at man sådan set bare skal tilegne sig et pensum. Så har man et problem. Det kan jeg komme med nogle eksempler på, som man kan kigge efter, hvis man er nysgerrig på, om man selv synes, man er i sin undervisning er omgivet af pensumitis og som problem. Et oplagt sted, man kan kigge, det er i sin læreplan. Rigtig mange læreplaner de er struktureret i sådan 3 niveauer, hvor man starter med at have et formål for læreplanen. Så kommer der en pensumbeskrivelse for hvad man skal omkring i undervisningen, og så kommer der en beskrivelse af nogle evaluerings- og eksamensformer. Det har i mange år været en standardskabelon for meget læreplansarbejde. Hvis det er sådan i sådan en læreplan, at formålet er beskrevet meget abstrakt og tydeligvis ikke er orienteret mod, hvad læreren skal gøre, og det er sådan, så at evaluerings- og eksamensinstrumenterne meget handler om formen på, hvordan evalueringen og eksamen skal foregå, så også meget tid per elev til mundtlig prøve, eller så også meget tid til en skriftlig prøve, så vil der typisk ske det, at det eneste, der reelt er konkret i en læreplan, det er pensumoplistningen. Og den vil så typisk tilsvarende være meget konkret skrevet op, helt ned til, at man faktisk opererer med en række punkter eller stregopstillinger i mange læreplaner. Hvis man har en læreplan, der er struktureret sådan, så er det en indikation på, at det, der har været udsat for langt mest diskussion og overvejelse, når man lavede læreplanen, det var, hvad der skulle stå i pensumlistningen. Det er derfor, den er blevet så detaljeret. Der har ofte været en sådan faglig overvejelse eller kamp nogle gange om, hvilke ting skulle man have med i sit pensum, og hvilke skulle man ikke. Så det vil sige, at det, man har diskuteret, når man har lavet sin læreplan, har ikke været ret tæt på, hvad man egentlig ville have ud af at arbejde med pensum. Det har været, hvad der skulle være med i pensum. Og så har man lavet formålet at have et mere overordnet perspektiv, og eksamensformerne primært være beskrevet ved hjælp af formen, og ikke nogen omtale af i eksamen, hvad det egentlig er for nogle mål, man skal gå efter, ud over pensumbeherskelse. Så en læreplan, der har den struktur, kommer uundgåeligt til at invitere til, at man arbejder primært med næsen nede i pensummet, som det, der er det konkrete udgangspunkt. Hvis man har det udgangspunkt, så vil man også ofte kunne kigge i sine lærebøger og genfinde sådan en pensumitis-tænkning der. Hvis man i læreplanen har haft en meget sådan punktopstillet oplistning af pensum, så vil man typisk kunne genfinde de punkter, der står i pensum, som kapitler i lærebøger. Af den simple grund, at hvis læreplanen meget er skrevet med udgangspunkt i en pensumoplistning, så vil lærebogsforfatter jo sætte sig og sige, jamen hvis det er det, der er logikken, så det vi skal dække i vores lærebøger, det er jo så pensumgennemgang. Og det vil sige, så har man som lærebogsforfatter prøvet at gøre det nemt som underviser, at tage en lærebog og ligesom udstikke en garanti. Hvis du bruger mig som lærebog, så kan jeg garantere dig, at du er kommet igennem pensum.
helt ned til, at strukturen i lærebogen flugter med strukturen i pensumbeskrivelsen. Og så kommer en lærebog selvfølgelig til at understøtte, at man som lærer fokuserer på pensum, hvis det er det, der er struktureringen af indholdet i bogen. Helt ned til kapiteloverskrifter. Det er ret nemt at se på mange lærebøger, det er sådan, det foregår, hvis man sammenligner læreplanen for et område og den tilsvarende grundbog. Det tredje sted, man kan kigge, det er omkring eksamens- og evalueringsformer. Man kan ofte, for eksempel hvis man har med skriftlig eksamen at gøre, så kan man gøre det, at man tager de opgaver, der står i en skriftlig eksamen, og så kan man ret ofte se konkret for hver eksamensopgave, hvilken del af pensum har denne her eksamensopgave af dem, der har lavet eksamensopgaverne, været tænkt til at skulle dække. Der er man så må sige sådan et en-til-en forhold mellem, hvilke del af pensum har man haft udgangspunkt i, og en eksamensopgave. Det vil sige, så kommer den måde, man laver eksamensopgaver på, jo til at bekræfte pensumidelslogikken, at det vi her er optaget af, det er, om du behersker dit pensum. Derfor har vi skrevet lærebøger til dig, som hjælper til dig som lærer, som hjælper dig med at holde fast i pensumbeskrivelsen, og vi har sørget for til eksamen, at vi spørger dig til din pensumforståelse, opgave for opgave. Så er ringen på sin vis sluttet. Så starter man med en pensumorienteret læreplan, og man laver lærebøger, som støtter undervisning, som fokuserer på pensum, og man evaluerer med fokus på pensumpunkter. Så er der ikke nogen, der kan blive overrasket over, at undervisningen udført af den konkrete lærer faktisk også får meget fokus på pensum. Hvis man har den kritik mod en undervisning, og det synes jeg, der er grund til at have i forhold til mange forskellige former for undervisning, så skylder man at kunne gå ind i, hvis man skal være konstruktiv, så skal man gå ind i en analyse af, hvis vi ikke synes, at pensumbeherskelse er et ordentligt bud på, hvad en faglighed er, for eksempel i et økonomifag, så må vi jo gå ind og analysere på, hvad er så faglighed, hvis pensumbeherskelse ikke er nok. Og det spørgsmål var afsæt for en række analyser, som Undervisningsministeriet igangsatte tilbage omkring år 2000, hvor man synes, at der var et problem med, at den måde, man tænkte faglighed på i mange skolefag, den var meget, meget forskellig, hvis man snakkede med folk med fokus på grundskolen, og folk med fokus på de gymnasiale uddannelser, og folk med fokus på erhvervsuddannelser og videregående uddannelser osv. Helt ned til, at man i ministeriet har haft og stadig har afdelinger for hver af de uddannelsestrin. Det vil man fra ministeriets side gerne bryde, ved at man inviterede nogle folk ind til at analysere faglighed på nogle af de store skolefagsområder, men på en måde, som ikke var fastlåst til, om vi snakkede om grundskole eller gymnasiale uddannelser eller andre. Så det var et påbud, ministeriet gav en gruppe. Og der var jeg med i en gruppe, som analyserede matematikundervisningen med en professor fra RUC, der hedder Mogens Næs, som formand. Og i den gruppe, som sad og arbejdede med sådan nogle kompetencemål her fra 2000 til 2002, der bragte Mogens Næs så den idé ind, at må ikke vi skulle tage at prøve at lave en beskrivelse af nogle matematikfaglige kompetencemål. Sådan så vi ligesom kunne komme med et alternativt bud på, hvad matematisk kompetence er, eller matematisk faglighed. Hvad vil det sige at være god til matematik? Jo, hvis det ikke er pensumbeherskelse i matematik, så kunne det måske være, at man havde udviklet en række centrale matematiske kompetencer. Og det kom der en stor rapport ud af i 2002, som siden da er blevet kaldt KOM-rapporten. Og parallelt med den blev der udviklet nogle tilsvarende analyser med fokus på danskfaget og fremmedsprogsfagene og naturfagene. Og der er en hjemmeside under ministeriet, som man kan gå ind og kigge på, hvor alle de faglighedsrapporter ligger samlet. Der var så store områder, som ikke blev fanget af den type analyser. For eksempel hele samfundsfagsområdet blev slet ikke fanget af det initiativ, som ministeriet havde lavet. Og det betød blandt andet, at da man i forbindelse med gymnasiereformen, som trådte i kraft i 2005, skulle sidde og lave læreplaner, så var der en hel masse fagområder, hvor man sådan set ikke havde nogen bagvedliggende analyse som udgangspunkt for at lave sin læreplan. Samtidig var der et påbud fra ministeriet om, at man skulle eksplicit have en bestemt struktur i læreplanerne for alle de gymnasiale fag, hvor kompetencemål var en bunden ting. Og det medførte så, at man på mange fag, blandt andet økonomifagene, var nødt til at prøve at beskrive kompetencemål, uden at man havde en bagvedliggende analyse at støtte sig op af. Og det oplevede fagkonsulenterne som voldsomt utilfredsstillende og konkret også udmøntende i, at det var svært at lave de der kompetencebeskrivelser, så det føltes meningsfuldt. Og derfor kontaktede de sig mig for at prøve at drage nytte af nogle af de erfaringer, vi havde gjort os på matematikområdet. Og så sad vi i årene 2006-7 stykker og lavede et forsøg på en analyse af økonomisk faglighed, parallelt til den, vi havde lavet matematisk faglighed 5-6 år før.
Og det blev så til en rapport, hvor vi forsøgte at beskrive, hvad er økonomisk faglighed egentlig. Så på den måde kan man sige, at den analyse, som ligger bagved de nuværende læreplaner på økonomifagene på Handelsgymnasiet, er sådan set en barn af en udvikling, der startede omkring år 2000-2002. Og det har så ført til, at man siden 2010 har haft nogle læreplaner, som har været kraftigt revideret på økonomifagene på Handelsgymnasiet, i lyset af, at man nu havde fået en bagvedliggende analyse af økonomisk faglighed i kompetencetermer, som man kunne støtte sig op af, når man reviderede læreplanerne. Det har så ført frem til, at man i den rapport, som var resultatet af analysen i 2006-2007, der gjorde vi det, at jeg og en række lærere fra handelsgymnasierne og fagkonsulenterne fra økonomifagene, vi prøvede at beskrive, hvad det vil sige at være god til økonomi. Og et første bud på det kunne være at sige, at når nu vi gerne vil snakke om kompetencer, så kunne vi sige, at det at være god til økonomi, det er, at man har udviklet økonomisk kompetence. Det er bare ikke nogen ret sigende fortælling. Det er tæt på at være tautologisk at sige, at økonomifaglighed er at have økonomisk kompetence. Der, hvor det bliver for alvor forpligtende og interessant at lave sådan en analyse, det er, hvis man prøver at svare på, hvad mener du mere konkret med at være god til økonomi? Hvad vil økonomisk kompetence egentlig sige? Derfor var kernen i den analyse, som har ligget til grund for de nuværende læreplaner, den var at prøve at pege på en række økonomiske kompetencer, som på sin vis kan man sige, til sammen skulle være et bud på, økonomisk kompetence består af følgende sæt af økonomiske kompetencer, som hver især altså skulle pege i en særlig retning inden for økonomisk faglighed. Og det er så blevet til en økonomisk kompetenceblomst, parallelt til en tilsvarende økonomisk kompetenceblomst, vi lavede i matematikprojektet. Og derfor er der i det setup en række økonomikompetencer, der er konkret 7 i alt, som tilsammen danner en blomst. Og når man ser sådan en række kompetencer, så skal man altså tænke på dem som, at de skal ses som værende noget, der skal binde bro over 2 forskellige forhold. Det ene er, at sættet af økonomiske kompetencer skal have fat i noget, der er substantielt for det at være god til matematik. Man skal føle, at man faktisk er inde og røre ved økonomisk faglighed i substansen, når man snakker om økonomiske kompetencer. Det er den ene side. Det vil sige, at det må ikke blive alt for konkret og detaljeret, fordi så får vi ikke fat i det, der er den overordnede ambition at holde fast i en faglighedsdiskussion. På den anden side, så skal man være så konkret, at man kan bruge en analyse af økonomiske kompetencer til at lave konkret undervisningsplanlægning med. Og det betyder jo, at det nytter ikke noget bare at sige, at vi har en kompetence, som er økonomisk kompetence. Det er der ingen hjælp ved. Så de 7 kompetencer, der ligger til grund for de nuværende læreplaner, de er simpelthen lavet med tanke på, at de skal kunne virke inspirerende for efterfølgende konkret planlægning og gennemførelse af undervisning. Og det vil vi så tage fat på i nogle af de efterfølgende videoer.